Jamen, kan du ikke bare købe en ny harddisk, du kan sætte i? Jeg kan ikke finde ud af at sætte den i, Jamen, så får Oates til at hjælpe dig, det kan han sgu. Jeg kommer til at invitere Digi. Jamen, han gider alligevel ikke. Jamen, Oates gider jo aldrig, han gider aldrig lege med mig. Hver gang jeg siger, han skal hjælpe mig noget, så siger han bare, ah, I am Iranian, og så lægger han på. Hver gang jeg ringer, når jeg ringer til Arte, siger han altid, hvor fuck ringer du? Hver gang jeg kan ringe, altså... Vi kan sige, ja, hvad bilder du hen? En af hans rigtig gode venner og ringe til ham, altså hvad fanden? Men jeg kan finde på, hvis vi skal i byen, siger, jeg ringer til dig en time inden vi skal mødes, så kan jeg få ringe til ham og siger han, hvorfor ringer du? hvad ringer du for? Og han ser ikke, når man skriver til ham på Facebook, så går der 3 dage, før han ser, at man har skrevet til ham. Så han har det der fucking lorteur, der viser, når han får beskeder og sådan noget. Ja, det er derfor, han ikke tjekker det. Kom så, please, du kan godt. 20 deaths, det er ikke noget, det skal ikke noget, der er ked af. Hvis du overlever en runde, please, så kan du se sådan en moralsk sejr. Han døde med det samme! Han døde med det samme! Jeg holder ikke med den her, Ja. Slightly hilarious. Jeg lagger fucking meget, dreng. Som hav. Du lærer dig aldrig F-massen. Hvordan der er, ikke? Det er det aldrig, snitchen. Hvordan døde jeg ikke? Jeg er en gud? Jeg er død? Du er en goat? Ja, det forstår jeg ikke. Hvorfor er det, du har lyst til at spille en time på køkken? Ej! Ej! Ikke en tid! Ej! Hvad er det her, altså? Ej, hvor er det fucking... Fucking våbenspillet, mand! De smed lige to af Han rammer mig legit, altså så meget i et mængde. Funhouse! What? Han skal bare en granat. Chris, net quad, please. Ja, han er på en Nej, så rammer du en hjørne. Ja. Beast forvirrer mig! Jeg ramte 2 andre. Så rammer du en hjørne, så sender jeg bare 7 gange.
Netquad. Ah, du glemte den hjørne. Fuck, Chris er hans egen fucking ekko, altså. Chris, what the fuck? Du ramte en hjørne, en hjørne. Jo, ved det. Hvorfor siger du? Hvorfor siger du det så fucking gang? Jeg vil tænke på, at det er en hjørne, eller så er det blevet sådan. Nå! Det var klart, jeg havde tænkt. Hvad fuck? Nej, det mega jo masters. Hvad helvede, der kan hjælpe dig? Damn kid. Det er en lidt game, som der ikke er alt for svært. Der var det. Altså, nu er de lige med os, guys. Det er godt, at det er så nemt et game, det her. Ja, dejligt, at vi har et dejligt nemt game. Ja. Det er også dejligt, at Breeze, han sidder i toppen, når han siger, at han har et dejligt nemt game her. Ja. Han har ret nemt, altså negativt på det. Dejligt. Med 8 assists. Tak, så har jeg gjort det, der var 8. Altså, i det mindste var det dig, sådan nemt spil. Ja, nej, der er nemt spil. Der er nemt lov også, fordi I kunne hurtigt gafle os af. Sandsøgt. De ved, at Nikolaj er bag dem nu. Nej, gør de det der? Ja, det gør de! Oh, shit! De booster! Ej, Nikolaj, hvordan kan du få en negativ på det her, mand? Det er fordi, min kode er lige så negativ, som mit humør. Og du er sorteret til Simon Kvams fucking alter ego. Altså hvis bare jeg kunne se sort. Det jeg ser nu, det er de colors og blod. Du ser bare grå. Ja, det er bare B. Jeg er færdig. Ej, okay. Den her Nathan en, er så lige sådan. Jeg troede, vi var CC, og jeg skulle chase på. Nej, Breeze, ikke mere! Ikke mere, jeg troede, vi var CC. Det er da rigtigt, at vi kan spille CC. Troede, det er classic, Breeze. Classic. Jeg troede, vi var CC, drenge. Jeg synes, du kører bare Nova, kan jeg ikke give dig. Hallo, Luch? Oh, 2C. Ja. Yeah. Hey. Hello, could you please win this game now, Breeze? Breeze, for... Hvad fuck var det? Nej, nej, sej. Jeg håber, jeg får dig, fordi hvis der er noget sted i nærheden af 12, så er du så fuck. Ja. Og vi havde to andre, der kunne købe. Så drop for helvede, mand. Nej, jeg dør nu. Jeg dør ikke, fordi jeg er så sindssyg. Hold kæft, hvor er jeg sindssyg! Hvad sker der? Det er så 3 HP. Har du noget, Chris? Det var dejligt. Dejligt våben. Hvor er det? Ej, så nu er det lækker ud. Er det for? Wait, what? Religion is trash, guys! Yes, spray that dykel, bitch! Fuck. var det ikke din egen dykel? Nej, det var ikke min dykel, jeg havde ikke smidt en dykel. Okay. Det var din dykel! Selv Breeze var den anden side af graven, jeg fucking lever. Det gør nok something else. Goddag, Benjamin. Er det dig, der har tippet, og min hund, der skriger? Tak for tippet, homie. Skyder både hunden og Benjamin. Jeg har simpelthen savnet at tage livet af noget levende. Good howling for calling people. Kunne bare en school shooting. Og godt sat, du tør ikke få en house højere op. Ja, ja, kom så. Make him dance. Make him ding dance. Det er ham, der er FK. Ja, det skulle ham, der er FK. Løb! Han er FK, dreng! Get
kæft, hvor brugte du lang tid. Du sad bare carefully og aimede. Ej, jeg skulle lige være sikker på, om jeg ville det. Ah, nej, du er bare dårlig. Olli, har du overhovedet skrevet? Jeg har ikke forladt min computer siden klokken 9 i morges. Halv 9 i morges. Du har været nede en pizza. Ja, så jeg er lige ude i 7 minutter. Ellers har jeg ikke forladt min computer. Jeg sidder her siden klokken 9 i morges. Skal jeg og bare ventet på games. Og hvor har folk været? Væk. Jeg har sgu også siddet der siden i morges. Nej, det har du ikke. Du sad og lurkede indtil der var games. Men du gad ikke snakke med mig. Så jeg kom ind, så snart kom min computer til. Seriøst, prøv at det er jo lige meget, hvem der sidder der, og hvis der ikke er... Lurker. Nu kæft. Okay, dreng, jeg kan godt lide den her lobby, så I alle sammen kan være med. Altså, jeg har lurket en lille dag. Kan vi ikke lige med? Nej, det er ikke der, det er cool. Så spiller vi jo bare MMM. Bare? Nej, ikke noget MMM, bare fordi du ikke kan nå ind i game. Enheden Nygaard joinede lige min lobby. I skal skynde jer, guys, hvis der skal være plads. Han kan bare spille med. Det er det bedste, man. Rebo. Du må begynde at bære et hold fri. Nå, det tænkte jeg glemte lige. Ej, I må simpelthen stoppe. Jeg har siddet her længere tid end Boost. Jamen, seriøst. Men du har... Kan du jo ikke ind i gamet? Jamen, det var jo ikke min skyld. Ikke en kartoffel. Men det er jo heller ikke vores skyld. Det skulle du vente dig for lang tid med at gå ind også alligevel. Så får man bare støvlen. Fucking munker, jeg. Du venter til, at der var like en halv minut, nu nej! Jeg startede streamingen, der var 3 minutter tilbage, så freezede den op. Jeg fortalte jer da endda. Jeg siger, mit steam, det er gået i baglås. Det er, du har nok content til den nye video her. Jamen, der kommer ikke til at være en ny video. Og hvis der er, så er ingen af jer med i den. Det er kun mig fra nu af. Og Magnus. Nej. Og Magnus. Og Breeze selvfølgelig. Breeze må også godt være med. Men jeg andre... Fuck yeah. Fuck yeah. Den er on you. Fuck yeah. Nej. Jeg forstår da ikke, Nikolaj, hvorfor venter du med at joine til der 5 sekunder? Du skal lukke fletter fucking den iraner fisse, og det er lige nu. Den fisse, den skal helt tilbage under burkaen, Oliver, og det er fucking lige nu. Jeg er fucking... Der er 3 minutter tilbage, jeg starter Steam. Det freezer, fordi der er en fucking 7,5 gigabyte update til Dark Souls 3. Så kommer jeg ind i CS før dig, sætter den til at join, og så er den for some reason 30 år. 30 år om at load Mirage. 30 år, Oliver. Du kan godt stikke det fucking jødesnudeskaft tilbage igen. Synes, det er ikke noget med mig at gøre det her, Nikolaj. Der er ingen måde. Ved du hvad, jeg har siddet her og været en fucking venstreorienteret libtard hele mit liv, men nu er det fuld white supremacist, Oliver. Jeg hælder mig ikke, før du brændte til grunden. Jeg har ikke noget, det er en vej, jeg sidder her. Jeg har siddet her kl. 10:30. Nej. Der er en masse hund, der bliver kvalt i krøllet hår i nat. Ej, hvor I tilter mig. Jeg er simpelthen ikke et man. Og først nu kommer Zulu ind i CS. Åh, I er så meget skub. Ja, der er det. Åh, I er så meget skub. Altså, han kommer 4 minutter inden før du. Ja, ja. Jeg vil lige sige dig, du må håbe, Steam, det ikke fucker med dig, fordi dine venner, de har knivene klar, og den sigter direkte mod din ryg. Det kan jeg godt fortælle dig. Et slip op, og så er du dolket i rendestenen. Oh, no scope for window, right? No scope. En til. Skal vi skrive? To til.
1 til, tror jeg, eller noget. Ja, jeg er virkelig low. Jeg er 9 HP. Ja. Så jeg får tilbage backup side her. Men jeg er heldigvis fuldstændig glad, for jeg sidder og spiller minestryger nu, og jeg har aldrig hygget mig så meget i mit liv. Du spiller ikke minestryger, vel? Jo. Det kan jeg, det er fandme sjovt, og der er ikke nogen, der er ikke nogen, der kan stikke ind i ryggen. Miner, der er ikke nogen Judas og Kislinger, og det er kun mig og mine miner. Mm. Eller så kan jeg... Jeg synes altså, den midstrat, jeg lige pushede der, det var altså eddermem god. Det var legit. Ja. Sad bare i hjørnet, efter at de havde opdaget mig og ventede på at blive nated ihjel. Jeg sad bare og ventede som en fucking lille jøde. Nu har jeg vundet mit spil minestryger, hvor langt er I? Du har ikke skid vundet. Det har jeg! Så er det fordi det bliver easy. Jeg gider ikke op på det. Fuck det her lort. Jeg er en slave resten. Jeg dropper til dig, Sart. Jeg dropper også. Det er da en lille nitro, du har der her, Røst. Skal du ikke sælge den til en stor pose penge? Der ligger en 4. Der ligger en 4. Der ligger en 4, Oliver. Der ligger en 5. Det er altså alligevel halvanden døde dem. Det er sgu meget lækkert. Ude af! Jeg bøjer! Vent lige med smoke af. Og med lige pik. Alright, I will not smoke. Klutschmeister, Ulfmeister, Boost, Messiter. Messiter? Det er du skrevet. Nå, lad os gå. Er du klar? Jeg laver et pre-stop. Der er en på base, en på base spot. Og så når han har skudt, så pusher du ham. PUSH! Skød du ikke også? Heller ikke. Nej, Breeze lavede ikke noget. Han gik ud af sin pre-peak, og så gik han tilbage. Og så blev han ramt. Jamen, godt samarbejde. Jamen, jeg blev smukket af, jeg blev ramt ud. Ah, der er godt nok mange ting i mig. Okay, en har kun 25. Jeg tror, der er en upstairs, der kan klikke den også. Nej, det er... Det er fucking... Roosty! Det er... Classic Grease info. Ja. Ja. Åh ja! Det vil jeg da godt af! Yes! Sidste var herovre. Der er to tilbage! En tilbage! Måske en tilbage. Dem tror jeg, med tilbage. Jeg ramte om 3 gange. Undtagen den der fucking røv, som havde bumpen! Chriser, info! Jeg tror, jeg hørte nogen. Hun blev lige meget bumpen af. Jamen, jeg... Jeg laver sådan en compilation i Chriser info. Det var en B, men sådan, stille og roligt. Sidste er her. Eller ikke sidste, der er to tilbage. Den sidste er her, nye. Så er der vist en, der bliver sur, ikke? Han er sur over ved pullen Chris, som det hedder. Den sidste kommer nok fra B. No go full Chris. Sidste. Hvor er min styrrøvbøkker? Lige venstre hånd. Nej, han er sådan. Jeg skammer ham. Nej. Oh my god. Juke. Kom nu, hvad laver I? Laver du? Hvor er du hen? Pushet langt, fordi sådan bare store... Nå, det gik godt, hva'? Der var en smoke toilet, og så blev jeg nettet lige bag den. Chris har 0 kills, Tofu 2. Så godt, du kan pakke det shit-torken væk. Mm. Det er så bare for projekter, der bliver. Hvem var det der? Guys, hvorfor sgu det ikke bedre? Jeg hører ikke tæt på scoreboardet. Det er helt uheldigt. Ej,
Det hedder en skøn. Det hedder det jo en skøn. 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 Ja, ja, og så kan man få boller. Det hedder bare biscuits. Baskets! Oi, mate, you want a basket for me? Oh, I am knackered. I could do for a spot of tea with a biscuit. Louis, could you give me a Louis, very mate. British name, Louis. What do you have for me? I have Earl Grey, English breakfast, and a bit of scone. I could do for a spot of scun! I would like a piece of spotted dick, sir! I could really go for some scramble eggs, but it's six bong, I got a tough. Six of bong. Some sausage? Oh, it's five of a bong! Det er jo fransk, please. Jeg rusher ind og drager fire. Han er til højre! Kigger du bagud for? Højre. Det kunne være hele vejen højre. Altså, så bagud. Så er det jo sausage. Det er jo sausage. Do you have sausage for me? Hey, ja. No, I would like the sausage. Come in. You can go look for sausage in the garbage. I don't have it anymore. How many dicks must one suck to get snail and sausage? Give me sausage! Man, give the man some sausage! Hey, you want the sausage? You can fuck it yourself! Raped by a priest! I'll do the plumbing for you! Una fracola, una limoncello, una cioccolata! Oh, priest, you want to eat a cafe, huh? Forget! Skulle ikke være klart, hvis jeg ikke havde fået den før i start? Ja, det skulle være mig. Jeg lader dig bare tale, hvis vi ikke siger noget. Det er det, jeg tænker. Ni HP. Rus, skal du også zoome lidt ud af radaren? Hvorfor? Fordi så kan man få mere map awareness. Jeg kan se, at den var midt, men jeg vil gerne vide præcis, hvor midt. Så kan vi få mere map. Jeg har ikke hjulpet for din map awareness overhovedet. Slay! Wari, can you please go A, my friend? Because this is my spot, actually. Thank you, Wari. You might want to turn around now. Yes. Nu går han A! Nu går han A! Hvad? Går han B? Nu kæft, du er alt for hype lige nu. Han går A! Så. Ja. Godt nå det. Pisser! Hvorfor kan vi ikke kende der? Hvad laver du? Det er det fandeste af luksen at sige. Det er det fandeste af luksen at sige. Ender med at tage, altså. Og han har også kun 3.000 timer, ham han ikke ville. Det var også fair nok, kan man sige. Det var 4.000. Hvorfor er det altid det, vi kommer frem til? Breeze har altid bundet, når han siger noget om timer. Så han bare... Det er ikke så meget med det at gøre. Det er mere, at det er at gøre de accounts, vi spiller på i nu. Åh, ja. Det er faktisk en af de første gange, jeg har set der. Ja, han bare har lavet noget. Tænk over noget og gør noget godt. Midt. Altså bare det der, at du har givet det en tanke, det gør mig glad. Jo, han var jo lige ved, at han skulle lige til at søge. Jeg giver også snart en tanke ud til at eventuelt tage et kørekort.
Forbi eventuelt tag. Og så kommer du forbi dig, når Naja er i fucking praktik, eller hvor fanden er I ved Venezuela, eller hvor fuck det var, og så... Okay. Jeg holder hjørnet. Nej! Nej, det gør jeg ikke. Er vi på hjørnet? Er B clear? Ah, det er lækkert. Shoot left! De kalder det ikke skyde mod kriser. Hvis det er to opskud. Et skud til, kom så. Det kan jeg lade til at skyde mig. Ja, så hold lige low pipe. Bum, han kan ikke ramme dig. Hold lige derinde. Bum. Kommer der noget skud? Nej! Nej, jeg så det. Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det? Alle fire, der kaster sig på dig. Jeg kan droppe en. Jeg skal nok skifte. I guess we got to kill one force. I'm gonna smoke mid. Ja, yeah, den skal vente okay. 60 minutter før man kan måle. Så 2 minutter. Purple, you should force spy and then push B with me. We're just gonna... I'm gonna smoke middle and then I'm gonna do a pop flash. A pop flash. That won't flash and you. Then if upper tunnel is clear, and we're then going if upper tunnel is clear, we're going T spawn and then take long from behind. And then take long from behind.